Jeg er smatsonen Olga. Det her er min lillebror Flæskesvær Junior. Det er min mor frøken Fedtbjerg. Og det her er min far Diabetistan. Smatsonen Olga. Olga og hendes familie skal ud og drukne. Diabetistan har speedos på. Skynd dig nu, dit fæsvin, vi fryse. Så hold da jeres kæft, børn. Skal lige have de her møg klamme babynger. Nu er det kraftedeme også din skyld, hvis jeg dør af iltmangel. Hvad fanden laver du? Jeg kan godt selv. Pjat med dig. Nu starter vi lige med Jan Foer gang i gårdflæske. Nu holder du lige kæft, og så prøver vi med den anden. Hey, vi skulle kraftedeme have bortadopteret det barn for længst. Ved du hvad, jeg er ligeglad. Ja, det var godt flæske, men lad lige være at sprøjte for helle. Nu kommer de 3 hjerneskadede kaniner og joiner de fæsvin. For satan, hvad laver I her? Jeg vil jo nok ud og svømme din blindso. Jeg er lige kommet i tanke om at have blæbetændelse. Jo, det er lige møg. I det mindste er det ikke hæmorrhage. Hold kæft, jeg har dårlig kondi, mand. Kan du godt stoppe med det der, dit misfoster? Smatson Olga. Er I nu sikker på, at bilen kan holde til os alle 4? Hold nu bare kæft og tag det tag ned. Men det er altså jeres skyld, hvis vi rører i grøften, fordi jeg har faktisk tabt mig 25 gram. Kan vi ikke lige forbi McDonald's? Jo, mit blodtryk, det kan alligevel ikke blive højere, så det gør vi sgu bare. Hvad fanden er der nu galt? Ja, det var det, jeg sagde. Vi får ferie alle sammen. Hvad fanden mener du med vi? Hvem var det, der knavlede en hel pakke snøfle i går? Det skulle da det samme Olga for med i madpakke. Ja, 4 fæsvin i en bil. Det går aldrig godt. Du er da ved at komme op på de 4-cifrede tal på vægten. Og så hold da din kæft. Nu vil jeg så også gerne snart have min Big Tasty Bacon, så kan du ikke skynde dig med at reparere den bil? Jeg kan da bare låne den helt blå grimme bil, mens jeg reparerer jeres. Tak for lån dine fæge køder. Hvad fanden skal alle de knapper bruges til i den hele lortebil? Du kunne jo prøve at trykke på nogen af dem. Så prøver vi sgu lige den blå. Pigerne på gulvet, ja, de ved, at jeg er ben. Ej, jeg giver kraftedeme ikke høre Tessa nu. Far for helvede, jeg vil sgu da gerne høre Tessa. Altså, hvad vil du helst have? McDonald's eller Tessa? Okay, du har en point. Ej, nu begynder det kraftedeme at pisse ned. Ja, jeg må nok hellere få taget op igen. Hey, den fake køder fortalte ikke, hvordan man får taget op igen. Nu prøver vi bare den lyserøg. For satan, nu fik jeg sgu tinnitus i begge øje. Nå, lad os da prøve den orange så. Altså, hvad fanden sker der? Blev du tabt som barn, eller hvad? Nu kæft, Olga, det er den her. Pigerne på gulvet. Altså, den her bil er sgu da mere retarderet end Olga. Så lad dog mig om det, dit fedtbjerg. Det var fandme også på 10. Ej, det er fandme løgn, alt den arbejde for ingenting. Kan du så tage den igen? Det kan vi vel godt. Men hvad fanden var det nu for en knap? Pigerne på gulvet. When you try your best, but you don't succeed. Smatson Olga. I dag skal de fede svin ud og besøge bedsteforældrene. Jamen goddag, bedstefar og bedstemor. Hold kæft, de har fået mange rynker siden sidst. Ja, det kan da godt være, men i det mindste ligner er der ikke en, der er gravid i 4 måned. Nå, nok om det. Kom ind, jeg har bare kach. Det er vel ikke den, der smager for davet blindtarm, vel? Det ved jeg sgu ikke, men jeg har brændt den godt og grundigt over. Hold nu jeres kæft, så vi kan komme ind og æge. Og når jeg forresten, så har vi sgu fået en røv i tæerne papegøje. Er det ikke også rigtigt, dit fatsvage møgdyr? Giv du godt at holde din kæft, din ånd, den lugter af rød babygylp. Mor, hvordan fanden kan sådan et dyr dog snakke? Du skal fandme ikke spørge mig, jeg droppet ud af skolen i 2. klasse. Men lad mig lige prøve noget. Hvorfor kan du dog snakke? Hvorfor kan du ikke lade være med at æge så meget? Og så hold da din kæft. 20.000 kalorier skulle det samme, som en baby bliver brystammet med. Nok om det. Nu skal vi have kach. Føj, den har du fandme ikke lavet en godt, bedstemor. Jamen, jeg tror sgu også, at jeg kom til at tabe min stomipose ned i dejen. Så giver det da god mening, at det smager for dag denne tarm. Nå, gå nu hen og snak til vores klamme kæledyr. Jamen, jeg tror... Vil du gerne se min betændte fodvort? Det kommer sgu kun an over, hvor betændt den er. Altså, jeg har haft den i 4 måneder, og så har jeg smurt den lidt yoghurt, sådan så den kunne hele. Ej, det er fandme ikke nok. Vi skal i hvert fald vente 9 måneder endnu. Olga og Flæske, hvad fanden laver I over? Jeg skulle bare lige klø min ryg.
Nå, hvordan fanden skiller vi os af med dig, hva'? Du kan da smide ham ned i kagedejen næste gang du bager. Ja, det kan da vel kun gøre den bager. Jeg skal kraftedeme ikke ned i nogen kagedej, og især ikke din, der lugter af røgen stomipose. Ved du hvad, det var dråben. Smatson, Olga. Hvad fanden er det for noget bæ, du har befrugtet herude i havnen? Du skal fandme ikke kalde mit græskar for bæ. Jeg elsker det faktisk mere, end jeg elsker dig. Skynd dig nu for helvede, flaske. Hvad fanden laver I her? Det er sgu da privat grund. Jeg må kraftedeme gerne være her, hvis I må have græskar før det er Halloween. Det er sgu da min far, der ikke kan styre sig, som har siddet og befrugtet på det i 2 måneder. Det har han fandme gjort godt, fordi det er blevet lige så stort som hans omkreds rundt om maven. Hvad fanden har I gang i, møgunger? Pas dog på mit græskar. Jeg har sgu da styr over din vandmelon. Olga, din smatso, pas dog over. For satan! Så sig det dog noget før, din smørbold. Gør det egentlig også ondt i jeres hæmorier, når I kører ud cykelsag? Jeg har sgu så mange, at jeg ikke kan mærke dem med. Det er sgu da klart, når du tørrer dig med sandpapir. Giv I godt stop den hæmoriesnak, og så gå væk fra min græskar. Så tager jeg sgu lige hen til lægen og køber noget hæmoricreme. Au for satan. Hvor fanden er din støttehjul blevet nar? Jeg tror sgu, jeg har tabt den ned i en grøft. Så hop lige op på cyklen, sådan så vi kan lære dig at cykle. Men husk nu, vi har ikke nogen god forsikring. Okay, men hvis du slipper, så klipper jeg trynen af dig med en havsaks. Nå, havsaksen, den har jeg sgu smidt ud for længst. Så, vi ses du. Nej, hvad fanden laver du? Du er sgu da en voldspsykopat, dit fæsvin. Altså, hvordan fanden skulle du ellers lære det, dit misfoster? Prøv lige at køre ned ad bakken og se, om du kan finde ud af det. Olga, pas dog på mit græskar! For satan i helvede! Au! Altså, far, din rynkede klunk. Kunne du ikke have flyttet det græskar? Du kunne sgu da bare have bremset i tide, dit adoptivbarn. Smatson, Olga. Kom så ned og æg. Moe, jeg føler mig altså lidt sløj. Ja, hold op. Jeg troede sgu ikke, du kunne se værre ud, men det kan du åbenbart. Ja, så må jeg heller lige ringe til lægen, men det er så kun fordi, jeg ikke selv giver at blive smittet. Lad være at stå og klo på mig. Ja, hallo, det er Dr. Ytger. Jamen goddag, det er bare fordi Olga, hun har sgu fået pletter i hele krydderen. Bare læg hende i seng, så kommer jeg og ordner det. Det var da lige godt grov. Jeg skulle ikke set så mange pletter siden sidst, jeg så min egen nums. Kan du ikke bare fortælle, hvad der er fejle? Jamen, så vis mig lige din tunge. Det er ikke så slemt. Hun har sgu bare fået lidt kraft i øreflippen. Ej, hvor dejligt, så kan jeg sgu blive hjemme fra skole. Ja, det kan godt være, men det er sgu lidt farligt, så du bliver lige nødt til at få noget medicin. Men du skal bare lige vide, det smager sgu af diarré på dås. Føj for helvede, det smager sgu værre end den mad, far laver. Nu skal hun bare ligge derinde, til medicin begynder at virke. Men hvis sin tagføring den bliver regnbuefarvet, så skal I ikke spørge hvorfor. Det har jeg.